Hej, mit navn det er Dan, til jer der ikke kender mig. Jeg står for Langlands Rental. I den her film her får I en lille guide i, hvordan det fungerer med vores betjeningsfri biludlejning, som vi laver et forsøg med den her sommer her. Så jeg håber, I vil tage godt imod det, og jeg håber, projektet lykkedes. Men det vil tiden jo vise. Nu tager vi chancen og prøver det. Det består i, det er, at når I laver en ordre hos os på en bil, jamen så vil I efterfølgende modtage en e-mail. I den e-mail er der 3 punkter. Der er opstart af leje. Der er en formular, man skal udfylde der. Og så er der en formular, man skal udfylde omkring kørsel, altså inden man starter på kørsel. Og så til sidst, men ikke mindst, er der en formular, man skal udfylde, efter man er færdig med at køre. Altså lige inden man afleverer nøglerne. Men jeg vil prøve at vise det i filmen her, og så håber jeg, at det giver mening. Okay, så lad os se en gang. Her har vi mailen, som jeg snakkede om. Og vi kan se her, at den er delt op i opstart og påbegyndelse og endkørsel. Vi starter med punkt 1 her. Opstart og leje. Ved opstart og leje, der udfylder man sådan set blot, hvilken bil man har lejet. Man udfylder navn og adresse. Og dernæst så tager man minimum 2 billeder af sit kørekort. For- og bagside. Grunden til det er selvfølgelig, at vi skal være sikre på, at I har et gyldigt kørekort, inden I tager ud og kører. Når I har bekræftet vores handelsbetingelser og uploadet billederne til formularen her, og har sendt den ind, så vil I blive videre directed over til betalingsvindue. Vi benytter Stripe, hvor du har mulighed for at betale med Visa-kort eller Mastercard. Som I kan se herinde, så kan I se, at der er et forudsat beløb på 500 kroner på den bil her. Der vil vi sikre os, at det beløb det stemmer overens med den ordre, I har lavet. Og så udfylder I ellers bare de ting, der skal udfyldes for at betale. Og det er sikker betaling over Stripe, som sagt. Når ordren er udført, og betalingen er gennemført, så vil I få den side her frem her, og jeg pauser lige filmen her. Fordi koden I får her, det er vores kode til nøgleboksen. Og det er en engangskode, så det er rigtig vigtigt, at I gemmer den her kode. Okay? I vil få en ny kode, når I afleverer bilen. Når I har lavet formularen efter aflevering af bilen, så vil I få en ny kode, og det er den nye kode til nøgleboksen til at aflevere nøglen med. Okay? Så lad os prøve at fortsætte en gang her. Her kan vi se, at jeg er ved nøgleboksen og er i gang med at låse op. Det vigtige her, det er, at når I trykker på de forskellige taster, sørg for, at I trykker dem helt ind, så de siger bip. Hvis de ikke siger bip, er den ikke registreret, og så skal I selvfølgelig stå nede på rettetegnet dernede i hjørnet. Så har vi næste punkt, det er inden vi går i gang med at køre bil. Okay. Her, der skal tages en række billeder. Der skal tages billeder af bilen udefra fra forsiden, fra højre side, fra venstre side, fra bagsiden. Derudover så skal der tages billeder inde i bilen, inde ved instrumentbrættet, hvor mange kilometer I starter på, hvad brændstofstanden er, og sådan set den samme formular skal I lave igen, når I afleverer bilen. Det er faktisk punkt 3, og det er også derfor, jeg har skrevet punkt 2 og 3, der står her. Men det er en anden formular, som når I slutter den af, så vil I få en ny kode til nøgleboksen. Det vigtigste det er selvfølgelig at tage billeder af vores benzinstand i bilen og kilometerne, sådan så vi er sikre på, at der er benzin på bilen, da vi ikke befinder os på adressen, og vi kun ser de billeder, I har sendt os. Ikke også? Så hvis der er ekstra bemærkninger, så kan I skrive dem nedenunder, efter I har taget billeder. Derudover kan I også skrive jeres e-mail til allersidst, for ligesom at få en kvittering på de billeder, I har sendt til mig. Okay? Men som I kan se her, så tager jeg billeder nu af benzin og kilometertal. Sådan der. Så begynder vi. Jeg laver bare sådan en smiley face der. Og så sætter jeg min e-mailadresse ind. Det er så fordi, jeg gerne vil have en... Så står der god fornøjelse, god tur. Efterfølgende her. Og så kan I sådan set gå i gang med at køre.
Når I så kommer tilbage, så skal I selvfølgelig bruge punkt 3 i e-mailen. Det er den samme formular, sådan set. Men i stedet for, at I får den der hedder rigtig god tur her, jamen så vil I få en ny kode til nøgleboksen. Og hvor I kan aflevere nøglen igen. Okay? Jeg siger mange tak, fordi I kiggede med. Hvis der er nogle spørgsmål, er I selvfølgelig altid velkommen til at ringe til mig. Det står også i min e-mail, mit telefonnummer står i mailen, så selvom jeg ikke er hjemme, så kan I godt få fat på mig på telefonen. Der er også et sekundært nummer, I kan ringe til, hvis I har brug for nogen, der er tættere på. Yes. Jeg vil slutte af for denne gang her. Jeg håber, filmen her giver rigtig god mening, og jeg håber, at det her det bliver en succes. Jeg krydser fingre herfra. Kan I have en rigtig god dag. Hej hej.